Goddag, mit navn er Peter Søndergaard ved Real Trading Danmark, og det her er onsdagens aktieanalyse, hvor vi går ind og kigger på de danske og nordiske aktier, som I har bedt mig om at se på. Husk på, jeg kigger på den tekniske analyse, jeg kigger med den tekniske analyse på aktierne. Jeg forholder mig ikke til den fundamentale overhovedet. Jeg kigger primært efter swing trades, altså handler vi inde i nogle dage, uger, måske en måned eller to. Du kan nok også godt bruge analysen til at komme ind i en god position trade eller andet. Og så er intet af det, jeg siger, anbefalinger til noget som helst. Det er mig, der kigger på de aktier, du har bedt mig om. Om du køber eller sælger aktier på baggrund af det, det er helt op til dig selv. Husk, at vi sidst i den her måned fra den 21. til 24. der holder vi gratis fortsætter kursus i swing trading og teknisk analyse. Vi går ind, og så går vi lidt dybere ned i nogle af de strategier, vi kigger på, og forklarer dem lidt dybere, og går ud og ser på dem ud på markedet. Så det gør vi sidst i den her måned, så går ind på vores hjemmeside, realtrading.dk, og melder til der. Okay, nu tager jeg brillerne på, og så hopper jeg ned i hjørnet, så skal vi kigge lidt på den der marked. Vi har her S&P 500, og jeg skal lige sige, at klokken er 17.10 her i Herning, den 12.4. Vi har lige fået CPI-tal fra USA, og det gav et hop op. Vi gav det op fra starten af i USA, og så har vi solgt af lige siden. Så det bliver lidt spændende at se, at der kommer flere tal her senere i aften. Og kl. 8, så ser vi, om det påvirker markedet i en anden retning. Så det her, det er, hvordan vi ser ud, State of the Union, lige nu, her på det amerikanske marked, halvanden time efter markedet det åbnede. Og vi kan se, at vi har ligget her og kørt lige ud i efterhånden nogle måneder, ikke? Siden oktober har vi kørt rundt i den her range her, og det er været lidt ubesluttet, hvor skal vi egentlig hen? Og det her, det tror jeg egentlig godt, vi kan fortsætte at køre mellem de her, den her 378 og den her 420 stykker, ikke også? Og så bare køre lige ud. Det kan vi godt komme til at blive ved med. Sidste uge lukkede med et high-wave candle, jeg zoomer lige ind her. Et high-wave candle, det er sådan et ubesluttsomhedslys, og det kommer typisk på toppen af en kurve. Og vi kan se, at vi har allerede en øvre væge her dag 2 på, det er så ondt, så er det dag 3 på det amerikanske marked i den her uge. Så må det ikke, vi skal smutte længere ned nu her i næste par uger. Hvis vi går ind på en daglig visning her, hver candle det er en dag, så ser vi også en dobbelt top. Dobbelt top, det er et bearish tegn. Så jeg tænker, altså vi så en af og herover også, at vi skal nok lidt længere ned i kødet nu her næste stykke tid, næste par uger. Og så bliver det spændende at se, om vi skal hele vejen hernede til 382 igen, og så vende og køre opad. Så det er åbenbart sådan, vi kører i øjeblikket. Og jeg tror, at vi kan sagtens komme til at køre sidelæns her et stykke tid, indtil markederne ligesom finder ud af, hvor skal vi egentlig hen. Så det er min tanke på det amerikanske marked, vi skal nok lidt længere ned. Det er sådan, det ser ud i øjeblikket. Hvis vi kigger på teknologimarkedet QQQ, ETF'en her, så ser vi også et par lange røde dage her, og det peger lidt nedad. Passerer vi under 313-linjen her, jamen, så skal vi helt sikkert længere ned. Så det betyder for mit eget vedkommende, at jeg vil reducere lidt i min risiko. Det gjorde jeg faktisk allerede i sidste uge, men har så købt lidt op her i sidste dage, og det var jo så dumt gjort. Det må vi se at få lukket igen, så vi er klar til en tur ned. Måske købe nogle put-optioner. Det tyske marked viser lidt det samme. En høj øvre væge i dag, og også vi har ligget og slåsset her ved den her 15.692 linje, og det skulle ikke undre mig, at det går ind og bliver en dobbelt top også, og så skal vi længere ned. Altså det er her, hvor vi har vendt det sidste lange stykke tid, og det kan sagtens være her, vi vender i en gang til. Det vil det undre mig. Danske marked, egentlig samme situation, vi ligger på den her samme stadie her, og tænker lidt over livet. Vi ligger i 1777 nu, må ikke også, vi skal længere ned. Umiddelbart, så har vi jo egentlig sådan et par bullelys her, på den danske marked, men det skulle ikke undre mig, at det amerikanske, hvis vi får lidt skub på nedad her i eftermiddag, så kan vi godt komme længere ned i kødet her.
Yes, vi kigger på 5 aktier, som I har bedt mig om fra Danmark og Sverige i dag. Husk at trykke like og abonnere nedenunder, hvis du synes om det, du ser. Hvis ikke andet, så kommenter på det, hvad er, du gerne vil have gjort anderledes, hvad er du enig med min analyse. Og ligeledes, hvis du gerne vil kigge på dine aktier, så skriv det ned i kommentarfeltet, så tager jeg det med der. Okay, lad os se lidt på den første, og det er Electrolux oppe fra Sveriges land. Electrolux, de laver jo electronic appliances, hvis ikke jeg tager meget fejl, så er det støvsuger og sådan noget. Så vidt jeg lige kan huske. Vi er på en daglig visning her. De har en relativt lille volumen, altså vi snakker lige omkring imellem 600 og 141 tusind aktier handlet på dagen. Så vi kan godt swing trade den, og vi kan selvfølgelig også godt investere i. Hvis vi lige går ud på en uges visning, så får vi et indtryk af en aktie, som egentlig bare kører nedad. Selv i coronadykket, jamen der har den rettet sig, men den har ikke rettet sig så mange andre aktier, hvor de bare fortsætter opad. Den kom lige op på niveau, og så bliver den sgu træt igen. For mig at se, så er det ikke en aktie, jeg vil investere i. Det er i hvert fald helt sikkert. Og lad os gå ned og se, om det er noget, vi kan trade i, hvis vi går herind på en daglig visning igen. Her kan vi jo se, at vi har en dobbelt bund hernede. Hoppet op, retestet dobbeltbunden, og er nu stille og roligt på vej opad her i øjeblikket. Og det kan vi se, det er faktisk gentagelse af det, der vi havde herover. Så er det nu, vi skal have en tur op til vores moving averages, som ligger her overhovedet på os. Måske. Jeg ser ikke nok på det svenske marked til at vide, hvor meget de påvirkede af det, der sker i USA. Men hvis vi nu bare ser på aktien og ser helt bort fra det, der sker udenom, hvilket man aldrig skal gøre, så kunne man måske overveje en bullish swing trade her på Electrolux, hvor vi skal ud senest, når vi kommer op til 200 MA, og vores stop loss, jamen det kan vi så lægge under den bund, der er her. Egentlig så vil jeg gerne den helt herned, men lige nu, der har vi, ja, der kan du få lidt over det her på den. Grunden til, at jeg ikke vil sætte den her swing trade op, at vi har regnskaber, der kommer her sidst på måneden om den 28. April, så der har vi lige nogle dage, der er mulighed for, at vi kommer ind og ud af den, men så skal den virkelig også få noget smæk på, som den fik herover til sidste regnskab. Så jeg vil ikke selv tage den her, men det var en måde, man kunne tage den. Ellers, så som investering, er den absolut ikke interessant. Den går nemlig nedad. Og jeg kører kun aktier i virksomheder, hvor kursen går opad. Vi kigger på Zealand Pharma, og den har vi set på en hel masse gange før. Vi spuler lige ud her, eller zoomer ud her, og kan se, hvordan den siden maj sidste år har haft en fin bullish trend. Det er så småt ved at løje af heroppe. Men der er stadigvæk lidt bevægelse i den, og er det all time high? Det er ikke all time high, vi er oppe ved, men vi er oppe omkring noget resistance zoner heroppe, og er faktisk faldet lidt ned her de sidste stykke tid. Ligger nede omkring 100 MA, og hvis vi ser her, så satte vi den her handel her op. Jeg måske kan ikke huske, hvornår jeg satte den her handel op, men det er i hvert fald noget tid siden, simpelthen købe, når vi kom ned til 100 MA, og der er vi så nu. Du ville være nede en lille smule, hvis du havde haft den her ordre inde og været inde på den. Hvis vi lige zoomer lidt ud, så har vi jo noget, der godt kunne ligne en dobbelt top her, og vi er brudt ned igennem den neckline, der vil være her omkring. Men trenden overordnet set er jo bullish. Jeg ved ikke, hvilke nyheder, der har forårsaget de her store fald i sidste uge, om der er et eller andet specifikt for virksomheden, eller om det bare er markedet, der er ondt generelt. Men siden vi er bullish på markedet, så tænker jeg, at en handel, der siger cirka sådan her ud, den kunne man godt sætte op. Hvis du ikke er inde i Zealand Pharma, så vil jeg faktisk være lidt flabber, så vil jeg tage, og så vil jeg sætte min entry lidt over 100 MA her, og så sige, at vi skal altså i morgen, hvis nu siger, vi sætter den op i dag, så skal den lukke over, det vil sige, at dagen skal lukke over, og så vil jeg sætte min ordre op på en limit ordre, så vi bliver hentet, så vi kan komme ned dagen efter og blive hentet ind og fortsætte opad. Så det her, det skal være, den skal lukke over 100 MA her, som er den blå linje. Lukke over den, når vi så har lukket over den, så kan den flot så komme ned og hente mig, og så kan den ellers fortsætte stille og roligt opad, som den bør. Ligger vores stop loss rigtigt, det kan man altid drøfte.
Om vi skal lægge den her under, nu ligger der faktisk lige på supportlinjen herovre, for det er altid et dumt sted, så jeg vil sige, under den support, vi har herfra, kunne også være fint, så har det en bedre risk-reward opad til. Det kunne være en mulighed for Zealand Pharma. Vil jeg sætte den her op personligt i morgen? Nej, det vil jeg nok i virkeligheden ikke. Lige nu er jeg lidt mere forsigtig, Peter, på grund af de her mange tal og det her udsving, der kommer i øjeblikket. Det gør det lidt usikker. Og det ser lidt som om, at Zealand Pharma er ved at vinde. Vi er stadigvæk bullish. Når vi begynder at lukke under den her bund her, så er vi bearish. Så jeg vil være lidt forsigtig. Vi går videre og kigger på Coloplast, og den har haft en fin tur op. Jeg tror faktisk, at vi selv satte en swing trade op i den for noget tid siden, og jeg tror faktisk, at jeg blev skipped på den med få ører. Det var jo lidt irriterende. Det vi kan sige på lige nu er, på en uges visning, der er vi passeret over den her 907-linje. Det er rimelig vigtigt. Det var nemlig den resistance-linje, som holdt os nede før. Og hvor vi har vendt et par gange før, og vi har nu knaldet hovedet mod vores 102 af på en ugenlig visning, som ligger heroppe. Det kan godt gå hen og være en trist resistance hen over hovedet på os, og måske være det, der gør, at vi ikke tager en handel på den igen. Nu lægger vi lige en linje her på 200 af og går vi ind på en daglig, og ser en fin bullish aktie, som har haft godt knald på. Altså, hold nu fast, mand. Hvis man har taget den her dobbelt bund her, og så ved passagen af 100 og 200 MA her på den daglige, så har det været rigeligt af optur. Hvordan vil jeg gribe den her anden lige nu? Coloplast er bullish i øjeblikket. Den er også extended, det vil sige, at der har været så meget knald på, at der er rigtig mange, som begynder at tage profitten heroppe. Og jo flere, der tager profitten, jo længere røde lys vi får, jo længere bliver den presset ned. Og derfor tænker jeg, hvis vi nu skulle handle Coloplast, så lad os nu bare få den her ned på den her linje i 907, hvor den var før, hvor vi vidste, hvad der var en resistance linje. Nu er det en support linje. Vores stop loss, skal vi lige zoome lidt ud og se, hvor giver det mening at lægge det. Vi skal lægge det der, hvor alle de andre ikke ligger deres. Så jeg tror, at sådan et henslængt her omkring, det er under den support, der er herunder, sådan lige en snas under. Og så vil jeg faktisk tage min profit i den sidste højde, vi har heroppe. Og så er der 1,32 R at hente på Coloplast. Det er en mulighed. Den her kunne jeg måske i virkeligheden godt finde på at sætte op i morgen og udnytte den her fine bullish trend, der er på Coloplast. Går vi videre til Novo Nordisk, og her er det jo så, jeg skal sige, jeg er i Novo Nordisk, og har været det et stykke tid. Så mener jeg, at jeg satte den her op i weekends analyse, så om, at man kunne se, om man kunne ind her. Det vil jeg allerede nu sige, det kom du ikke. Du blev skipped, fordi at vi handlede måske ned her i sidste uge, men så skal jeg love for, at der har været knald på vej opad her de sidste to dage, hvor vi havde et ubesluttet highwave candle i går, og så i dag opført all-time high op til 1105. Imponerende. Der er knald på den her aktie. Det her, det er en buy the dip aktie. Dippet, det havde vi her i sidste uge. Det var her, jeg skulle have købt. En UK-strategi, når vi nu lige zoomer ud og kigger her på Novo Nordisk, det er at købe, enten når du kommer ned til den lyseblå linje, det er 10 EMA, og det kan vi se, den har virket her. Eller hvis du er lidt mere modig, måske kan du sætte en ordre op i den blå, lysblå linje, 10 EMA, og endnu en her nede, 20 EMA. Den har den også været nede ved ny og ned, og når den kommer derned til, så vender den også fint. Så i det her tilfælde, så vil sådan en ordre, om vi skulle sætte den op i dag, så vil den se således ud. 10 EMA har vi her. Vores stop loss vil jeg ligge under 20 EMA hernede. Der kan vi se, der kommer den også ned til i ny og ned. Og så vil jeg egentlig bare køre moving stop loss. Den her fin måde at komme ind i Novo Nordisk, hvis du også vil have den som en possession trade eller måske en investering. En fin måde at komme ind i en god dansk aktie. Det vi skal være opmærksom på med Novo er, at vi er, skal vi lige have det der væk, pænt extended også. Vi begynder at være haft nogle stejle uger her. Og der kan vi sige, at sidste gang vi havde nogle stejle uger her, så fik vi altså et kraftigt retest. Og måske er vi heldige at få det lige om lidt igen. Igen her stejle uger efter fuldt noget tid efter noget retest. Stejle uger, nu skal vi have bag mig her, og retest. Så det er ikke unormalt, og når vi flytter all time high, så plejer vi at få dem her. Så lad os nu se, om alt det her recessionshul om high i USA,
og andre steder i verden kan provokere Novo Nordisk til at lave et dip, som vi kan komme ind i. Og så slutter vi af med Mærsk, som jeg har tegnet en ganske fin kursudvikling, Mr. Squiggles, for her i weekenden, om den kommer til at følge den, det er der jo ikke nogen, der ved. Det, som jeg hæfter mig i den her uge, er, at på trods af, at vi havde to meget røde uger her, hvor jeg faktisk, da jeg lavede analysen i weekenden, tænkte, okay, det kunne godt være, at det ikke var her, jeg skulle have kommet ind i dag efter regnskabet, men det gjorde jeg nogle gange. Så må vi jo bare erkende, at det er egentlig gået meget fint alligevel. Den gabbede op, efter den lukkede hernede i onsdag sidste uge, så gabbede den restvæk op her i går, og flytter sig stille og roligt op med nogle procent på op. Man skal ikke klage over sådan en tur op. 2,27 i dag, det er jo også en slags penge. Og det er jo meget fint alt sammen med Mærsk. Hvis vi går lidt tilbage og ser, hvad var der skete, hvordan var det, Mærsk den kørte rundt, inden den nu gav ned efter regnskabet? Jamen det var sådan en gang lige ud fniller fnaller her. Og det tror jeg faktisk, at vi kommer til at se lidt mere af. Med mindre der kommer nogle større nyheder. Det var sjovt nok fuldstændig den samme Mr. Squiggle, som jeg havde tegnet lige før. Ikke også? Det er til sandhed sådan, at jeg tror, at vi kommer til at se med Mærsk. Så er du i Mærsk, så er det nok for the long run. Ellers så prøv at se, om du kan fange den på de her lidt dybere dips her, og så køre opad. Fordi at den ser sådan her ud på min ugenlige, så vil jeg være lidt forsigtig med at købe yderligere op. Altså jeg er i det Mærsk, jeg skal være. Det var dagens aktieanalyse. Jeg håber, at du kan bruge analysen. Husk at trykke like og abonnere nedenunder. Husk også at gå over på Real Tradings hjemmeside, realtrading.dk. Gå over og se de mange tilbud om kurser og alt muligt andet. Meget af det gratis, som du kan hente der. Det var ikke længe, så kommer optagelsen fra gårsdagens webinar ud, hvor vi snart havde Dan Jansson fra USA over at tale lidt om lidt længere investeringer. Det kunne måske have interesse for nogle af jer. Pas på dine penge. Vær klar til at dykke på markedet her inden for næste par dage. Vi ses.